Sive. Har vi det godt? Rigtig godt butik. Ja, hvad snakker du om? Rigtig noget, det er så godt butik sover, no? Ja, I taler dansk. Så rigtig noget så godt. Ja, det er fordi jeg prøver noget nyt. Den her gang. Synes jeg? Godt, du kan ikke. Ja. Du kan ikke tale dansk. Ja, jeg bliver nødt til. Du kan ikke tale dansk, kan du? Ja, jeg bliver nødt til. Mig? Du. Skal jeg gå? Du? Bliver nødt til. Jeg går bare. Tak for det. Tak. Ja, jeg prøver nyt den her gang. Jeg skal prøve at lave dansk vlog, hvor jeg taler dansk. Jeg har altid haft lyst til at prøve, men jeg synes, jeg selv har meget mere stor ordforråd, når jeg taler på dansk, og nu går jeg endelig i gang med dansk, eller den første endelig dansk vlog. Så jeg håber, I tager godt imod det, og hvis jeg er ny på kanalen, så er I velkommen til at subscribe eller abonnere på dansk, som det på dansk er. Så jeg håber, I kommer til at kunne lide den her video, og jeg håber, I subscriber, og jeg håber, I nyder den her min første dansk vlog. Step up in this bitch like. I tænker sikkert, hvorfor har han ikke en trøje på? Jamen, det er fordi, der er 29 grader udenfor, og det er ikke til at holde ud at være eskimo her i Danmark. Ja, men her i dag, der skal jeg rydde lidt op i min værelse og tage mit opvask. Og senere i dag, der skal jeg nok ud sammen med min ven Anders og køre lidt rundt. Og så måske tænke på at tage ud og svømme en tur, for der er så varmt, ulideligt varmt udenfor. Det er næsten ikke til at holde ud. 29 grader. Men nu skal jeg til at tage opvasken. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Nu har jeg både taget opvasken og fejet gulvet, og jeg er ved at være lidt sulten, så jeg skal til at lave, hvad hedder det nu, det der, forårsruller hedder det, og jeg er skide sulten, så nu laver jeg dem. Så nu har jeg lige spist mine forårsruller. Min ven Anders, han har lige ringet, og han kommer cirka om et kvarters tid, så tager vi over til friluftsbad og bader derovre, nu hvor der er sådan lummert og hvad nu det hedder, fugtigt, der var den. Anders lige henter mig, og nu på vej over til friluftsbad. Ankommet til friluftsbad, og skyerne det begynder at trække op, og vi har lige hørt torden. Jeg tror snart det begynder at regne, og så er det bare hurtigt i, hvis det begynder at regne, og så ind til bilen igen. Vi har lige fundet ud af, at vi ikke kan svømme, fordi det røde flag er hejst op. Det betyder, at man ikke må gå i bad eller komme i bassinet. Så ja, nu må jeg ikke bade. Vi hopper lige ned hurtigt i, selvom det var forbudt at hoppe ned i vandet. Men nu er kørt herude, skulle så gøre det. Og faktisk så kom der også en livredder og sagde, at vi skal op på bassinet. Men nu skal vi skylde os. Det er dejligt varmt. Jeg tror ikke engang det er varmt. Ja. Bare hurtigt i bad og skyld os fra det saltvand af. Så har lige været i friluftsbad. Og lige snart vi kommer over til bilen, så er det begyndt at regne. Det er faktisk heldigt nok.
Hvad siger du? Der var min søn, han ville have pomfritter og køllenuggets. Jeg tror det var for nogle dage siden, så han skulle have køllenuggets. Men problemet var, at jeg ikke kiggede ordentligt. At jeg skulle tage køllenuggets, så jeg kom til at tage kyllingstrimler i stedet for. Tredje gang. Nu er det tredje gang, vi går ind i en anden dagligvarebutik, og vi har ikke fundet noget, vi gerne vil have noget at spise. Så tredje gang er Lykkens gang. Så er vi lige ankommet til Arnsens Hule. Vi skal til at lave hjemmelavet pizza. Som vi sagde, tredje gang er lykkens gang. Nej, vi gad bare ikke til at tage over til den anden dagligvarebutik. Så nu vil jeg lige spise der hjemmelavet pizza. Og nu kigger jeg på min kommende telefon. Det er OnePlus 6, som jeg sikkert får i morgen. Og jeg glæder mig rigtig meget. Så har vi bare siddet og chillet hjemme hos Arnsens Hule og set Deadliest Catch på Discovery Channel. Det var ved at være lidt for varmt. Nå, det var den her vej. Og nu skal jeg ud og køre i en bil, hvor der er condition, og jeg kan få noget af sådan luft, hvis man kalder det. Så er vi ude og køre bil med ham, Karl. Det er længe siden, han har kørt bil. Helt koncentreret. Han starter fint. Bortset fra, at han slipper koblingen lidt for langsomt. Men det er okay, når man ikke har kørt bil længe. Vi ses. Ja, så er jeg faktisk lige kommet hjem efter en hyggelig dag, eller en hyggelig aften sammen med Anders. Og ja, det var stille og roligt i aften, og jeg fik kørt bil. Det er lang tid siden, jeg har kørt bil. Det er det, jeg fortæller min sidste gang. Det er lidt lang tid siden, jeg har kørt bil. Så det fik jeg lov til i aftes. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Men klokken er lidt mange, den er 11:30, og det er tid til, at jeg skal i seng. Og jeg håber, I har nydt den her min vlog i dag. Og hvis I er ny på kanalen, så velkommen til at subscribe, abonnere. Og hvis det er noget, I føler for, at hvis jeg mangler noget, eller kan gøre noget bedre, så er I velkommen til at kommentere på mit video på kommentarerne. Yes, det var det for i dag. Vi ses næste gang. Hej hej.